18. Nu sender vi radioavis fælles med P4, og 18.03 kommer farvandsefterretningerne fra Forsvarets Operationscenter. Det er en rigtig god idé at genbruge take-away-emballage, sådan som en række brancheforeninger, NGO'er, virksomheder og forskere har foreslået. Sådan lyder det fra de konservatives miljøordfører Mette Abildgaard. Der er brug for, at vi begynder at tænke nyt i forhold til at nedbringe vores forbrug. Og man må bare sige med danskernes glæde ved take-away-spisning, at der er et stort potentiale her for at genanvende mere. Mette Abildgaard siger, at de konservative i lang tid sammen med SF har presset på for, at vi genanvender mere. Og derfor klæder opfordringen også SF's politiske ordfører Signe Munk. I Danmark, der skal vi ende med at have meget mindre skrald og genanvende og genbruge mere. Derfor må vi tage fat på alle områderne. Og vi kan bare se på takeaway-emballage, at der er enormt meget, der ender i skraldespanden. Og det er jo helt vildt ærgerligt, fordi hvem vil ikke gerne spise sin burger og pomfritter med god samvittighed, når man også er færdig? Venstres miljøordfører Erling Bonnesen synes også, at forslaget lyder interessant, men det er vigtigt, at det kommer til at fungere i hverdagen. Det skal bare foregå for mig at se på en rationel, effektiv måde, sådan at vi ikke bare får hele indkørslen fyldt med flere og flere spande, men at vi netop kan komme lidt den vej, at vi også kigger på teknologiudviklingen. Miljøminister Magnus Heunicke har ikke ønsket at stille op til interview, men han skriver, at han er åben over for ideen, og at han har bedt Miljøstyrelsen om at vurdere, om en form for pantordning eller krav om brug af genbrugsemballage kan være vejen frem. Der skal ikke pilles ved måden, den uafhængige politikklagemyndighed behandler klagesager mod politiet. Sådan lyder det fra justitsminister Peter Hummelgaard, efter at flere eksperter har kritiseret myndigheden. Vi vurderer jo hele tiden, om alle vores myndigheder fungerer efter hensigten. Men grundlæggende så har jeg ikke noget grundlag for at hverken kritisere eller at foretage ændringer i den måde, den uafhængige politikklagemyndighed arbejder på. I dokumentaren Forfulgt af politiet spørgsmålstegn beskylder en familie fra Vejle Sydøstjyllands politi for at chikanere dem, noget Sydøstjyllands politi afviser. Politiklagemyndigheden har set på flere af klagerne fra familien, men har ikke fundet grund til at kritisere politiet. Adam Didriksen, der er politiforsker på Syddansk Universitet, siger, at det kan skyldes, at politiklagemyndigheden har set på sagerne enkeltvis. Hvis man ser på det samlede mønster, ja, så begynder det at ligne chikane, men det forudsætter, at man netop ser på det samlede mønster og ikke kun på de enkelte sager.